Hej, mit navn er Jens Strandbegaard, og Krimimessen har bedt mig om at fortælle lidt om, hvordan sådan en helt almindelig dag ser ud for en forfatter som mig. Som forfatter skal man selvfølgelig være i god form, så jeg starter typisk dagen med lidt morgengymnastik. Det er som oftest to squats og en armbøjning. Når det er overstået, ifører jeg mig mit forfattertøj, som jo naturligvis består af tweet og en halsklud, og til sidst monteres hvor hvorefter det er tid til morgenmad. Min består for tiden af en eller anden form for saft, som giver energi efter gymnastikken. Desuden kan den indtage siddende i gyngestolen i mit arbejdshjørne, hvor det egentlige arbejde påbegyndes. Første skridt er at indtage forskellige positioner, mens jeg tænker enormt store tanker. Men før og siden er det jo sådan, at de store tanker slipper op, og så tyr jeg selvfølgelig til anden litteratur. Jeg er meget åben over for inspiration, og jeg har fundet ud af, at det er meget lettere at lukrere på andres arbejde og skulle finde på det hele selv. Jeg er også meget interesseret i at dygtiggøre mig. Så jeg afsætter gerne lidt tid til at læse op på de mest gængse sproglige regler. Dansk er et utroligt svært sprog. Og når jeg er klar opvarmet og har fundet det, jeg gerne vil inspirere af, ja, så er det på tide at komme i gang med at skrive. Også under selve skriveprocessen lader mig fortsat inspirere. Gerne er de allerstørste, for det giver simpelthen de bedste tekster. Men det er klart, at inspiration alene slet ikke er nok. Man er nødt til at prøve scenerne af på egen krop. Det er jo sådan, at jeg skriver spændingslitteratur, og i alle mine bøger er der typisk en del drab og en forfærdelig masse vold. Og der findes stort set ikke den drabsmetode eller voldshandling, jeg ikke på den ene eller på den anden måde har afprøvet hjemme i gøngestolen. For når man har prøvet det på eget inventar, ja, så forstår man langt bedre konsekvenserne. Hvis du vil vide mere om mig og mine bøger, så kom til krimimassen. Lørdag kl. 12 på rød scene, hvor jeg interviewer sig Per Drustrup, eller søndag kl. 14.15 i gymnastiksalen.